gik en tur. Skorstensfejeren gik en tur. Så kom han forbi et hus. Så kom han forbi et hus. Så kom han forbi et hus. Pigen ud af vinduet så. Pigen ud af vinduet så. Vinduet så. Pigen ud af vinduet så. Pige, vil du med mig gå? Pige, vil du med mig gå? Med mig gå? Pige, vil du med mig gå? Jeg må spørge min moder ad. Jeg må spørge min moder ad. Moder ad. Jeg må spørge min moder ad. Moder, må jeg med ham gå? Moder, må jeg med ham gå? Med ham gå? Moder, må jeg med ham gå? Du må spørge din fader ad. Du må spørge din fader ad. Fader ad. Du må spørge din fader ad. Fader, må jeg med ham gå? Fader, må jeg med ham gå? Med ham gå? Fader, må jeg med ham gå? Nej, det må du ej, min tøs. Nej, det må du ej, min tøs. Ej, min tøs. Nej, det må du ej, min tøs. Pigen ud af vinduet sprang. Pigen ud af vinduet sprang. Vinduet sprang. Pigen ud af vinduet sprang. Skorstensfejeren efter hende. Skorstensfejeren efter hende. Efter hende. Skorstensfejeren efter hende. Så kom de til Afrika. Så kom de til Afrika. Afrika. Så kom de til Afrika. Og der fik de to tvillinger. Der fik de to tvillinger. Tvillinger. Der fik de to tvillinger. Barnevognen var for lille. Barnevognen